Og der vælger vi, fordi det er det mest nøjagtige, efter hvad jeg har kunne læse mig til. Nu har jeg jo ikke kortere landmåling her første, desværre. Men øh, så må jeg jo fortælle lidt om det. Der findes forskellige øh, systemer, måde at opmåle øh, terrænet på. Og da jorden er rund, og det er den faktisk heller ikke, fordi der er jo dale og toppe, så den er jo ikke en ren rund kugle. Den er også sådan, på grund af øh, rotationen og... og selve tyngdekraften og sådan noget, sådan en sådan lidt oval. Den bliver sådan trukket lidt ud, når den nu roterer. Så derfor er der forskel på, hvordan jorden er, hvor vi er henne på jorden. Der er også forskel på tyngdepunkter, fordi afstanden ind til tyngden, eller midten af jorden er også forskellig. Den, den, der, den roterer, den bliver påvirket, den bliver også påvirket af månen, og, og, og specielt, de trækker også hinanden og trækker hinanden lidt skævt. Så der er det sådan, at, at det prøver man at koordinere for, fordi hvis man skal lave et stort anlægsprojekt som en bro, som vi har for eksempel her ved Storebælt, jamen der kan vi jo, når vi projekterer, det gør I i Revit. Inde i Revit, der er det et papir eller et flat. Vi prøver at projektere på en flad overflade. Og der jorden er rundt, så vil der blive nogle fejl. Nogle af de fejl, man ser, vil man jo typisk kunne se, hvis man går ind på et kort. Hvis jeg nu for eksempel går ind på Google Maps, så er Google Maps, når vi ser Google Maps her, så er den jo sådan en rimelig flad model, vi får. Nu trækker jeg bare ud her. Og det vil sige, at Google Maps til forskel for Google Earth et flat kort. Så vi ser at hele en rund kugle, der er trukket ud på, til flat. Er der nogen, der ved, hvor stor Grønland er? Reelt? ikke den der størrelse, men meget mindre. Det er meget, meget mindre. Altså, det er måske på størrelse med øh, det her hernede. Så lille er det. Og det viser noget om, hvor meget det bliver forvrænget i forhold til. Det. Jeg kan lige prøve at gå ind og sætte Google. Nu fokuserer den lige præcis, hvor min adresse er. Så jeg tager bare og kører ud. Og her kan I se, hvis vi tager Grønland og sammenligner Grønland, ja, det er der lidt større end Skandinavien her. Men hvis vi tager og kigger på Afrika, så kan vi se, hvor stor Afrika er. Det kan ikke engang være på den her skærm her. I forhold til Grønland. Og der er altså temmelig meget forskel på det, vi ser her, og det, vi ser heroppe. Nu sagde jeg, at det var på størrelse, men det, ligger, det er måske denne her del af Afrika, det er svaret til Grønland, ikke? Så herinde, så svarer Grønland til, der er så stort her, det svarer til det område, vi har her. Det er lidt, lidt større end, end, end Skandinavien, ikke? Så det er nogenlunde sådan her. Så I kan se, at selv her er Skandinavien faktisk for stor i forhold til, hvordan det reelt er. Så det her er også forvrænget. Så nu længere vi kommer nordpå, mere forvrænget bliver det. Så det mest øh, nøjagtige, det, er det, lige omkring øh, ekvator, vi har. Så derfor vil det være nogenlunde øh, retvisende denne. Det er jo umuligt at tegne på et fladt papir. Det er også det, vi ser med de kort, der hænger rundt omkring. Så så hvordan noget ser ud, der skal man jo lidt passe på, at man ikke får et forvrænget billede af, hvor stor Grønland er, for så stort er det altså ikke? ikke i forhold til det De systemer, der beregner, hvor lang afstand og med fejl i forhold til, når noget er rundt osv., der har man lavet forskellige systemer. Nogle af dem er mere nøjagtige end andre. Det er delt ind. Selv Danmark er delt ind i zoner. Og det er fordi, nu, hvis man kigger på et mindre zone, mindre område, og sørger for at korrigere for de her fejlmagner, så bliver det mere og mere nøjagtigt. Og den, der hedder DKTM3 fra Sjælland, den er altså noget mere nøjagtig, end øh, hvis vi vælger det andet. Det er den erfaring, jeg har læst mig til. Alt det her med Danmarks transversal med øh, Mercator og så videre, kortprojektion og det er jo noget af det, jeg var lidt inde på og prøvede at fortælle med lidt andre ord, det er, at vi projekterer noget, der er rundt ned på et fladt område, og det giver jo nogle fejl. Nu er det det område, jeg har valgt her, det er DKT M3, fordi det er Sjælland, og det er sådan set væsentligt, og vi tager den del ud.